Til vores modificerede pick and roll øvelse har vi lavet en video som lovet, og på den venstre del herover af showet, der ser vi den position, som vi kommer fra. I det her tilfælde er det udgangspositionen, som er illustreret ved, at vi har 3 angriber, der er markeret med rød, og 3 forsvarsspillere, der er markeret med blå. Playet er lavet om i det, vi for det første har en spiller mere inde, en centralspiller, som står herinde og dækker hans zone, og så har vi en tredje angrebsspiller med, som i det første fase her, vi har delt hele playet op i 3 faser, og det her første fase, der tager han et løb tværs over banen herhen, for at trække den ene forsvarsspiller med ned i banen, som illustreret herover. Det gør han for at give plads til toeren senere, vores angrebsspiller nummer 2 senere, som skal gå ind og lave hans afslutning, eller aflevere til etteren. Det kommer vi til. Så første fase er simpelthen bare, at spiller 3 løber tværs ind over banen for at trække nummer 4 ned, længere ned i banen for at give plads til de 2 angrebsspillere. Anden fase er, at når spiller 3 har trykket nummer 4 ned i banen for at give plads til etteren og toeren, så afleverer i det, som nummer 3 han passerer spiller 1 her, ligesom i den her usynlige linje, så afleverer spiller 1 til 2 for at i gang sætte playet. Det vil sige, så snart spiller 3 han har krydset den usynlige linje her foran etter, så afleverer nummer 1 til angrebsspiller nummer 1 til angrebsspiller nummer 2, hvorefter at spiller 1 løber ind og laver sin screening på forsvarsspilleren. Det vil sige, anden fase er simpelthen bare at spiller 1 afleverer bolden og løber ind og laver sin screening på den anden forsvarsspiller nummer 6. Situationen er nu den, at forsvarsspiller nummer 4 trykker godt ned i banen sammen med angrebsspilleren her. Toeren har bolden, og etteren er inde og lave en screening på 6'eren. Så snart etteren har tæt nok på til at lave sin screening, så begynder nummer 2 at udnytte det her hul. Og i det han udnytter hullet og passerer etteren, så er det vigtigt, at etteren laver sit roll. Som er illustreret herover, at toeren tager et løb, primært måske i den højre side, for der vil være meget plads, og etteren laver sit roll. Grunden til, at det er meget vigtigt, at etteren husker at lave sit roll, så del for at vise de færdigheder, den tekniske del og den taktiske del, at vi forstår playet, men også at vi har nu i den her øvelse en forsvarsspiller mere, som vil gøre det bedste i starten. Men han bare stod som Kyle, men som måske progressivt kan være mere og mere irriterende for spiller 1 og 2. Men grunden til, at det er vigtigt, at han laver sit roll her, er, at nu står der en forsvarsspiller til at være irriterende, så spilleren som spiller 2 har en mulighed for at enten aflevere eller køre selv og ind og afslutte. Afslutningsvis, så, som jeg lige hurtigt var inde på, så synes jeg det er vigtigt for grupperne, at man undervejs udvikler engagementet hos de forskellige forsvarsspillere, så det bliver sværere og sværere, og måske skal toeren lave en dribling for at komme udenom. I starten lavede det som stod som Kyle, og så efterhånden så blev mere og mere aktiv som forsvarsspiller. Det samme gælder 4 og 6. Rotationsmæssigt, så kører vi med uret, så de kan finde den originale opstilling her. Så vil det være sådan, at 1, 2 og 3, når vi har kørt en omgang igennem, så roterer vi bare rundt. Det vil sige, at 4 bliver til 1, 1 bliver til 2, 3 bliver til 6, 6 bliver til 5. Det var det. Jeg håber, det gav mening.